Hej og så velkommen til den video. I dag så har jeg lavet... Nej, det er fordi, jeg er vant til at sige om dagen. Ja. Jeg har igen... I dag har jeg Kaja med. Det har Laura med. Okay, og vi skal synge små andre sange. Lad os bare gå i gang. Det kan være nogle små fejl, som vi normalt siger, fordi at... Jeg får ikke sådan lyset lige i hovedet. Ja. Okay, skal vi gå i gang? Ja. Okay, vi starter med det der like. Ja. Okay, det er en sang, der hedder Like, Kom til at abonnere. Det er en, vi har fået på vores klasse, så... Ja. Ej, okay, 1, 2, 3. Like, kommenter og abonner. Og så den anden en, det er Stop, Don't Talk to Me. Den kender godt. 1, 2, 3. Stop, don't talk to me. Lose a little, I wanna be like, oh, totally. Ja, det var en anden en, og så... Så skal vi ikke lige vise dem kopsnålen, hvordan det var lige? Jo, sådan var det kun mig, der synger. Ja, og der synger jeg bare det samme ungefær 2 gange. Jeg synger bare sådan lidt, hvad jeg kan. Okay, jeg sidder bare hernede. Så godt se koppet, ja. Det kan man godt trylle lidt. Det er bare vildt. Jeg gør bare efter 2. You're gonna take it for the long way round. Better miss me for the rain. When I show you I don't accompany, but I need you to know what you say. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me in my head. You're gonna miss me everywhere. So you're gonna miss me when I'm gone. Det var bare lige det. Ja. Det er fordi, jeg gider ikke gøre fejl. Det var faktisk bare en meget lille kort video. Er der nogle flere måske? Jeg har en god en. Ja. Lille Peter Ad. Ej, okay. Måske lige tænke. Det var nok sådan, da jeg var lille, så sang jeg sådan en telefonsang. Jeg snakker med dig telefon. Det er sådan noget, det var mega dårligt noget i går. Jeg kan bare huske sangen. Og så ville jeg sådan skrive ned på papir, og jeg ikke rigtig stave, og det gik bare galt. Det var bare ikke. Nå, nu vil jeg med lille. Meget nigga. Okay, den skal vi lægge sådan. Jeg har det. Ja, hvad? Vi ser os lige på gulvet igen. Det er lige meget, det finder vi ud af i næste video. Det var bare en kort video. Hej. Og hey. Ja. Kontakt. Det fejl. Girl. Det er fordi vi er jo vant til, at der er en her. Og det her, altså... Nu filmer vi på samme tid, ikke også? Nu kan det godt være, at det lyder lidt underligt her. Men vi reklamerer også for The Fire Girls, som er... The Fire Girls song hedder vores kanal. Og det er Kaja, hende der. Og så mig. Laura. Ja, og så en, der hedder Dina, hun er ikke lige med. Dina? Okay. Okay, jeg har optaget den her video, og vi ses.